Hej så alle sammen, velkommen tilbage og velkommen til den her video. I dag der skal jeg lave en rigtig sjov video. Tror jeg i hvert fald, håber jeg i hvert fald. Jeg synes i hvert fald, de er mega grinerne at se. I dag der vil jeg lave sådan en lyric prank, hvor jeg simpelthen skriver sangteksten over sådan en messenger til nogle af mine venner. Så skriver jeg ligesom en sangtekst fra en sang, og så er det bare det, jeg bliver ved med at skrive. Og så kan vi se, hvor længe der går ligesom indtil de finder ud af, at det er en sang, og hvad de svarer og sådan noget. Det tror jeg bliver rigtig grinerne. Det var virkelig svært at finde nogle sange, synes jeg, for de fleste sange er meget dybe, og de fleste sange handler rigtig meget om kærlighed, eller handler rigtig meget om fuck dig. Og jeg vil helst bare gøre det til mine venner, så det er sådan lidt awkward. Jeg har valgt at skrive til mine venner, jeg ikke har skrevet med i sådan lidt tid. Så derfor har jeg tænkt mig at skrive sangen Say Something. Og jeg har sat den ind i Google Oversæt, så nogle af sætningerne er virkelig fucked up, og det bliver endnu mere sjovt, tror jeg. Så jeg starter bare lige med at skrive personens navn. Så personen har faktisk allerede svaret, og det tror jeg bare overhovedet ikke kommer til at fungere det her, fordi det er mega åndssvagt. Det første det er jo bare at sige noget. Jeg tror bare han regner derud lige med det samme. Yo, what up? Say something. Okay, er det sådan, jeg giver op på dig, og det lyder lidt dumt, så jeg siger, jeg skriver lige, jeg giver snart op. Sådan bare skrevet spørgsmålstegn. Undskyld, hvis I kan høre min hund, der piver, jeg ved ikke, hvad hun vil. Jeg vil være den eneste. Fuck, hvor er det pinligt. Nej. Skriver den, hvem har man taget din telefon? Det er sådan, if you want me to, så jeg skriver, hvis If you want me to. Nej, det er så fuck. Jeg troede virkelig bare, at han ville regne ud lige fra starten, men vi er allerede kommet langt. Anden sætning. Spørgsmålstegn. Anywhere I would have followed you. Fuck, jeg tror bare skrevet fedt. Sig noget. Hej, jeg giver op af dig. Dybt. Fuck, han er flad. Okay, nu er jeg tilbage efter sådan lang tid, fordi at han endte med slet ikke at svare, og det døde fuldstændig. Okay, så jeg prøver med mine veninder fra efterskolen, og jeg tager en kalotter i morgen mod Rasmus Sebak. Og den giver overhovedet ingen mening, men vi prøver. Jeg skriver bare hendes navn, og skriver bare what up. Så nu starter jeg, og det første det er, jeg synes du hænger lidt med hovedet. Det er lidt creepy, når jeg ikke kan se hende. Hvad mener du? Hvorfor nu det? Det? Hvad mener du hvad? Hvad lige? Var livet sværere end du troede? Seriøst, hvor er det pinligt. What the fuck? Jeg har griner på. Hvad skal vi bruge det hele til? Hun er hurtig, det er godt. Hvad har du gang i, Clara? Jeg tror du tænker på mig over tingene. Ja, det er overhovedet dig. Det gør jeg så også selv som et tider. Du er sikkert forvirrende. Er det en sangtekst, du har gang i? Fuck, jeg bare lurer. Men kan du huske, hvad vi sagde engang? Jeg prøver at fortsætte og tænke, om hun ligesom kan komme udenom, at det er en sangtekst, fordi jo, det er det, men jeg gider ikke give op nu. So we'll just try. Når folk finder ud af, at det er en sangtekst, eller ikke, de bare synes, jeg er irriterende, så stopper de bare med at svare. Da vi væltede rundt i gaden. Okay, hun har svaret nu. Er du fuld eller hvad? Vi sang hvad? Er det livet der en sommernat? That's lost, hvad? Hun prøver sikkert bare at svare nu, fordi hun tænker, what the fuck is going on? Okay, jeg giver simpelthen op, tror jeg, fordi at hun er bare stoppet med at svare, for jeg tror, hun tænker, hvad fuck sker der? Hun er bare drunk, mega drunk. Det er jeg ikke, jeg sidder bare her for mig selv og prøver at lave en lyric prank gone wrong. Begge parter har valgt at stoppe med at svare mig, fordi jeg blev pisseirriterende. Så det var sådan set egentlig alt for den her video. Jeg håber rigtig meget, I kunne lide den, og jeg synes, at det var en lille smule grineren, selvom mine friends her var rimelig lost. Og så håber jeg sådan set bare, at vi ses en anden gang, og at vi ses i min næste video. Og hvis du gerne vil se mere fra mig, så kan du selvfølgelig altid huske at trykke subscribe eller abonner, eller hvad der nu lige står på din computer. Og så ses vi sådan set bare i min næste video. Hej hej!